Ja. Så har vi godt og vel halvvejs på halvmarathon. Og Sigge Bob, vi gør det sgu godt. Så vi mangler kun det sidste. Godt nytår. Ja, det bliver så lidt. Men man står godt fast i et par Sigge Bob. Vi er der sgu nu. Der er en pit. Abtasan.